Слушай, такой тебя мне. Давай! Матильда, ты готова? Nej, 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 William. Far, min tur. Min tur. Min tur to gange. Så er det mig, ikke der? Far. Far, tur. Øj. Det er far, du er alene. Kan du godt sætte den på? Så er lige far. Kan du godt klikke den på? Kan du godt klikke den på? Din lytte snakker. Nej, lad din lytte snakker en prinsesse, så kan du hjælpe den. Der er kæmpe godt. Jeg kan godt. Ja. Du er pløjt og smart. Mein Buch Nej. Kan du se min hånd? Nej, jeg kan se dig. Du står for tæt på. Gå væk. Kan nu det mig?